Das Grillgewächse Kehl und die Erdapa. So, ja. Käse, Bell. Ey, war fest. Ey. Bescho, lille, lille Güllenkolbe, perverse skispaller. Jeg er Tim Lyngen. Hvor kunne jeg godt sådan set bolle med dig, lille Helle Djuf. Helle Djuf i dit ansigt, dalu. Helle Djuf i dit ansigt, dalu. Er det også nu? I ved jo godt, vi snøfte med næsen. Vi er så hotte, at det klør to gange om ugen. Og hvis du tror, at det er en karamel, så skal du fandme også se en seksuel OG-aktionen. Kommer til sin på grund af 50. Wingold, tag og dans med mig. That's my boy. Altså, ja, der er et super djævel, så det hele lort, ikke?
Du skal gerne undskylde, Martin Brygman. Ja, og vi kan ikke vide, at Lars Lykke er homoseksuel. Jeg vandt sol, jeg vil lige tage en lille lort. Du kører en af manden og slår langsomt til manden. Så det skal du gøre nu. Ja! Lujande ju, luja ju, vi gerne på et sejrski. Luja lidt, luja lidt. Ser man det, luja ju vil gerne høre til sommer i Europa igen. Ser man det, luja selvdel vil. Hør,
Pressed. Hey, altså Jim Lyngvild, gider du virkelig kæmpe? Hvad sagde du, hvad? Hvad sagde du? Var din perversit? Hvad er cirrhosesvine? Hæk summel op de pipi langstrømpe og giv den ind i Rebecca Kasper Anusen sin lytter i sin lytter der sin lytter der der sin lytter sin lytter sin lytter. Must. Must. Så kom og hils på kattekat. Så kom og hils på Dolfart. Timmy, minik Timmy, vil gerne være den nyeste i Masterchef. Hey.